Min mest betydningsfulde ting, det er mit trommesæt. I 8 år har jeg spillet trommer, og det er nok det, jeg elsker at gøre allermest. Jeg har haft flere forskellige trommesæt igennem tiden, men det, jeg har nu, har nok været det mest betydningsfulde. Det har det, fordi jeg købte det af en meget rar mand, som virkelig elsker det. Men han var nødt til at sælge det, fordi han manglede penge. Og så faktisk så græd han lidt, da vi kørte afsted med det. Jeg har spillet på det en del år nu, og jeg har haft det med langt omkring, og jeg har aldrig tænkt mig, at jeg skal sælge det. Jeg købte det i 9. klasse. I 7. klasse købte jeg det, dagen efter min konfirmation. Det var utrolig heldigt, for det kostede 11.000 kroner, og heldigt nok så var det det, jeg fik i konfirmationsgave. Så jeg ringede til ham, så hurtigt jeg kunne, og sagde, at jeg meget gerne ville købe det. Nærmest hver dag lige siden har jeg spillet på det. Det har aldrig været, fordi det var en pligt, men jeg gjorde det, fordi jeg havde lyst til det, og ikke kunne lade være. Jeg fandt hurtigt ud af, at det også var rigtig godt at afreagere på. For eksempel, hvis man var meget sur, så hjælper det at slå sig løs og komme af med lidt energi. Og modsat er det også meget rart, hvis man er glad, fordi så bliver man bare mere glad. Tak.